farver betyder noget i vores hverdag. Farver, de sætter en stemning, de sætter nogle følelser ind i os. Så farver, de påvirker os på forskellige måder. Derfor så kan farvede baggrunde på vægge give noget helt forskelligt, også til maleriet. Man danner en helt ny relation med maleriet, når man har en anden baggrund. Det synes jeg er lidt spændende at lege med, og jeg kan godt lide at lave nogle billeder, der ser spændende ud i forhold til den baggrund, man nu har sat dem ind i. Jeg tror, at man kan se, at de her malerier, når man har dem på en baggrund, så taler den sammen med baggrunden. Og det er rigtig, rigtig spændende at prøve at se i ens hjem, jamen hvad betyder det, når jeg hænger min maleri op på en baggrund, der har en anden farve? Og man kan bruge alle mulige farver og sætte dem sammen på en måde. Hvis man ikke er så modig som her og male sin væg rød, så kan man jo have et maleri med rigtig mange farver og så stadig få den samme effekt. Her har jeg prøvet at vise, hvordan nogle forskellige farver i baggrunden kan give noget forskelligt til forskellige billeder. Og du får en helt anden indtryk, når du har forskellige baggrunde og sætter billederne på dem. Så nu har jeg prøvet at vise noget her i forhold til at se, jamen hvad kan nogle forskellige farvede vægge gøre til nogle malerier? Hvis du ikke sådan helt selv synes, at du skal have en farvet væg, så kan du måske bare bruge en hvid væg og sætte et farvet maleri på.